Hej og velkommen til dagens program i Sandhedstimen. Vi er i dag i Nyborg, hvor jeg står ude foran Nyborg Kommune. Og det i dag handler om, hvor nemt det er at få fat i stofferne, for vi har hørt, at Nyborg by er en af Danmarks farligste byer, og det vil vi så selvfølgelig prøve at se om sandt. Jeg har lige været inde på kontoret herinde, hvor jeg har fået nogle tal, og de stemmer overens med rygterne, så vi har sendt en journalist, eller det gør vi i hvert fald i dag, Joanna ud, som er undercover, og hun får skjult kamera med. Så vi kan se, hvor let det er. Hun har fået en aftale i huset, og det har vi. Vi har selvfølgelig ikke sagt, at vi er herfra, men vi skal mødes igen kl. 16 for at høre, hvordan det er gået, og så finder vi ud af det, ja. Ja, den er sgu god nok. Tak for handlen. Du vil bestemme her fra mig igen? Okay. Ja, vi står så her foran Nyborg Rådhus, og klokken er ved at være 4. Og der skulle vores journalist gerne komme tilbage på mødet med krydsjørnen, som har skjult kamera med. Hej. Hej. Hvordan gik det? Jamen, jeg vil sige, at det var meget let at skaffe stofferne. Du fik det simpelthen? Ja. Så ja, og de skal selvfølgelig bare afleveres til tid. Det tager vi selvfølgelig igen, så der er ikke nogen lovligheder. Men hvordan var det? Var det ubehageligt, eller? Altså, det var lidt ubehageligt, altså. Det var underligt, at det var så let at få det, at man bare kan ringe til og få en aftale, give pengene, og så er det bare det, der farvel. Du skulle slet ikke noget til regnskab. Overhovedet ikke. De er jo bare ligeglade med, hvem det er. De er ligeglade med, at de opdager. Så langt væk er det. Ja. Men vi siger i hvert fald tak for hjælpen til dig. Og vi har fået dit kamera, så vi kan se, hvordan det foregår, og skjult kamera. Ja, og vi vender så tilbage i næste uge, hvor vi har taget til Odense for at undersøge bandekriminalitet.